Der er jo en optagelse Ja, der. det er min konfirmation i 1965. Ja. Og den blev holdt op ved Viggo Pejsen. Og det gjorde den, fordi at jeg var arbejdet der samtidig med, at jeg gik i skole. Ja. Og også bagefter jeg gik i skole i et års tid. Og de holdt min konfirmation. En kæmpe stor ting, de gjorde der. Ja. Inviterede gæster. Alle vores gæster og sådan noget var jo Og som med. Og I kan se der, hvem der. Jeg går der til venstre. Ja. Og John og mor. Og en lille pige, det er Agnete, det er datteren på gården. Ja. Det er mig. Det er moster Eva og mor. Ja. Jeg er meget, meget glad for hinanden. Og moster Eva var min gudmor. Nu lige noget, som er glad for dig. Jeg kan sige, at hver år, eller i hvert fald husker jeg, at hun sendte den nye udgivelse af Elvis Presleys EP'er. Hold da op. Ja. Derhjemme. Ja. Det fik jeg i fødselsdagsgave. Wow. Der har vi Viggo Pejsen der til venstre. Ja. Og så er det Karl Grønning. Og Karl Grønnings kone. Minna. Ja. Nej, det er jo ikke Minna, hende der. Hun er på tøring. Det er moster Lissy der til venstre, og så kommer moster Eva lige og kigger frem der i midten. Ja. Der har vi hende, der er født på Egholm Mølle. Okay. Og som boede sammen med Valdemar. Ja, Valdemar ham, der havde kameraet. Ja, og det der, det er Minna. Minna, som var gift med Karl Grønning. Ja. Det var så det sidste af dem. Så kommer... Men så, ja. Så kommer der så et billede, eller en lille film der. Nemlig. Som jeg har valgt. Det er faktisk en film, som jeg har lånt af Viggo og Musse. Ja. Og Viggo, typisk Viggo, der går rundt derude på gårdspladsen, og han snakker med børn. Det der, jeg ved ikke, hvem det er, den lille dreng der, men Viggo, han kunne godt lide børn. Ja. Det der, det var de der malkespande der, som jeg brugte, da jeg arbejdede. Der går vi ind i stallen. Ja. Og nu er vi til Lille og Sørens konfirmation. Om eftermiddagen var de inviteret til kaffe. Ja. Op ved Viggo og Musse. Og der går alle gæsterne, de er med der. Og det var altså en gestus, de lavede. Og det er 2 år efter min konfirmation. Ja, det der det er fra 1967. Ja, at de overhovedet holder det. Ja. Fordi det havde de jo ikke behøvet. Nej. Så det er rigtig flot. Og Søren, og det er Viggo. Ja, og det var et sted, I var rigtig glade for at være, ikke Ja, også? for Søren. Og det var de, både Søren og Lille var også, de var der oppe efter mig. Ja. Så det her det er 2 år efter din konfirmation eller sådan noget? Ja, det er det.